Godt. For rigtig mange, der er på ski, så kigger man ud af vinduet om morgenen, og så konstaterer man, hvordan vejret er. Og i den uge, vi er afsted, der er solskin, det er næsten altid, når vi er afsted, men solskin er altså ikke bare solskin. I dag, der er vi i Iskel, og i Iskel, der kan man løbe på sydsiden over mod Samnavn og Schweiz, og man kan løbe på nordsiden af bjerget, altså ned mod Iskel. Og det, der faktisk er der, det er, at om morgenen, der vil solen ramme sydsiden over ved Samnavn, og om eftermiddagen, der vil den komme rundt om bjerget, og så vil den lyse ned i Iskels pister. Og det betyder, at man faktisk ved at starte med at køre over til Samnavn, kan have sol hele dagen. Og det betyder også, at når man kommer derom om morgenen, så har det været koldt om natten. Pisterne står fuldstændig lækre, sprøde, frostklare, og der er de her lækre riller i, vi godt kan lide. Og når der så bliver lidt kørt op derover, jamen så kører man over på den anden side, som har ligget i skyggen det meste af dagen. Og så er pisternes kvalitet derover også helt fantastisk. Så tænk over, når du tager på ski, hvordan vender det med solen? Og så følg solen rundt, så får man en meget federe dag på ski. Ikke fordi den ikke er fed nok i forvejen, men tænk at køre i solen hele tiden.